Hej og velkommen til vores screencast af Hitman 2 Silent Assassin. Ja, det her det er andet spil i Hitman-serien, hvor man så spiller som Agent 47, der er en lejemorder. Og man skal så klare forskellige missioner rundt omkring i verden, øhm, hvor man så selv bestemmer, om man vil være lydløs, eller om man vil være altså gå ind på en massakre, hvor man sådan dræber alle, der kommer i nærheden af en. Man får selvfølgelig flest point for at være lydløs og være en snigmorder, ligesom, ja, da det er hans job. Men ja, spillet det er sat op om historien om fader Vittorius bortførelse, og det er så dit job at opklare gåden om den her bortførelse. Og i sidste ende så ender det så med, at man selvfølgelig skal redde fader Vittorius. Det man kan se i baggrunden her, det er at ja, Hitman eller Agent 47, han finder så en af de her noter, der er blevet efterladt af dem, der har bortført fader Vittorius. Og det er så det, der starter hele det her eventyr. Hvad man også skal se, det er selvfølgelig det visuelle. I dag så er det ret uimponerende grafik, der er. Men det er altså ikke i 2002, da det blev udgivet. Der var grafikken altså noget af det bedste, man overhovedet kan få. Ja, grafikken, det gør dog ikke så meget for spiloplevelsen. Og det er sådan set heldigt nok, fordi så gør det, at man kan spille det også i dag. Og det her, det er altså så grundet, at det er historien, der leder det her spil. Det er den, der fastholder spillerens interesse i det her spil. Og det er også derfor, at det bliver ved med at være et godt spil. Men noget andet er, at det betyder selvfølgelig ikke, at et spil som der ikke kan gavnes af rigtig god grafik. Det kan det faktisk godt. Det kan man også se i de nyere spil i den her serie. De er selvfølgelig opdateret med noget af den bedste grafik, man overhovedet kan få i dag. Noget andet man kan se, det er farver og skygger i spillet. Der er rigtig mange mørke farver og rigtig mange skygger. Altså det er meget mørkt, hvilket hjælper til den dunkle atmosfære, der er i spillet. Og man kan måske sige, at det minder om film noir. Det kan man blandt andet se her i baggrunden. Og det her, det går sådan igen igennem hele spillet. At der er den her meget dunkle atmosfære med mange skygger. Det kunne man også se før, når man kigger udenfor, at selvom at det er en solrig dag, så er der faktisk overskyet. Og det hjælper så også til den her dunkle atmosfære, der er i spillet. Hvad angår farver, så er det meget mørke farver. Ikke nødvendigvis kolde, men det er de her meget mørke farver, der hjælper til den her lidt dunkle atmosfære. Noget andet, der tilføjer til stemningen i spillet, det er musikken. Musikken, den er varierende i forhold til, hvad for en situation man befinder sig i. Lige nu, for eksempel, er jeg ikke blevet opdaget. Jeg sniger mig rundt, og musikken, den vil være meget rolig, hvis man hører efter. Så ja, som sagt, så er musikken meget rolig her, men til gengæld, hvis jeg bliver opdaget, så vil den stige i intensitet, og det hele vil virke mere hektisk, og det vil egentlig tilføje til spiloplevelsen. Ja, det jeg gør nu, det er, at jeg sådan set sniger mig rundt, og som sagt, så er musikken meget rolig. Og det vil den faktisk også være, selvom jeg går hen og kvæler den her kok, som man også kan se. Og det her, det er så fordi, at ja, jeg er stadig ikke blevet opdaget. Så det fungerer som en form for indikator på, om man er blevet opdaget eller ej. Men til gengæld, hvis jeg bliver opdaget, som jeg vil demonstrere lige ham lidt, så vil musikken blive mere hektisk. Og det vil egentlig tilføje til spiloplevelsen. Det kan man høre her. Det sidste jeg gerne vil snakke om, det er perspektivet i det her spil. Og Hitman, det er som man kan se et tredjepersonsspil, eller third person, som det hedder. Og det kan man se, fordi man kigger over skulderen på Hitman, eller Agent 47. Og det er faktisk det er ret typisk, når det er et spil i adventure-genren, som Hitman 2 sådan delvist er. Men det er faktisk fordelagtigt i sådan et spil her, fordi det gør så nemt, altså det gør det nemmere at snige sig rundt, fordi jeg kan se, om andre kan se mig. Fordi at ja, jeg kan se hele min krop, og så kan jeg se, om der er noget, der stikker ud, ligesom man kan se her. Det gør det også nemmere at se omkring hjørner. For eksempel her, selvom at jeg kan ikke blive set af andre, så kan jeg se, om der er nogen omkring det hjørne her. Og det er sådan set det, der er grunden til, at det er i third person eller tredje person. Det er, at det faktisk er fordelagtigt
i forhold til genren, og det gør det også nemmere for spilleren at se, hvad der venter bag det næste hjørne og sådan noget. Tak fordi I så med.